Hvad har Vadehavet, pyramiderne og den kinesiske mur til fælles? De er alle udpeget af UNESCO som verdensarv. Hvor pyramiderne og den kinesiske mur er monumenter omgivet af mystik og eventyr, besidder Vadehavet en nærmest ubeskrivelig skønhed, men også et eventyr, der for mange ikke er så umiddelbar, men er lige så enestående og i konstant bevægelse. Nationalpark Vadehavet har enestående universel værdi. Vadehavet strækker sig fra Den Helder i Holland til Blåvand i Danmark. Havets overflade stiger og falder som følge af jordens rotation i månens og solens tyngdefelter. Det kaldes tidevandet. Når stigningen er ved sit højeste, er der højvande, og når vandet står lavest, er det lavvande. Tidevandsforskellen er lidt over 6 timer. Det betyder, at der er høj-lavvande 2 gange i døgnet. Vadehavet er en kystlinje under konstant opbygning. Naturlige processer kan forløbe ubrudt i størstedelen af området, hvilket blandt andet skaber barriereøer, dyb, vader, lor og saltmarsk. Vadehavet omfatter nogle af de sidste tilbageværende naturligt tidevandspåvirkede økosystemer, hvor processer fortsat fungerer stort set uforstyrret. Tidevandets bevægelser er nøglen til alt liv i Vadehavet, og området er et sandt spisekammer for mange dyr. Men når man ser ud over det tørlagte landskab, der kaldes for vaden, ser det ikke særlig levende ud. Hvor er alle dyrene og planterne? Tager vi en dråbe vadevand op og lægger den under et mikroskop, kan vi se kiselalgerne. Kiselalger findes som centriske, kuglerunde eller penate, citronformede. Hvor de centriske kiselalger findes i vandsøjlen, er de penate kiselalger at finde på havbunden. Og masser af bunddyr har kiselalger på menukortet. I Vadehavet finder du bunddyr som sandorm, børstorm, forskellige muslinger og sneglearter, krabber og rejer. Alle har de forskellige livsstrategier og er tilpasset et liv under skiftende forhold. Mange af dyrene lever nedgravet i sandet, og andre er så små, at du skal nærstudere sandet for at se dem. Men de findes i meget store antal. Det skønnes, at der på en kvadratmeter vade kan være op til 60.000 hjertemuslinger, 120.000 dyndsnegle og 100.000 slikkrabs. Hjertemuslingen graver sig et par centimeter ned i vaden, hvor den lever af at filtrere alger gennem sit ånderør. Dyndsneglen lever på vadens overflade og æder alger og bakterier. Og slikkrabsen lever også nedgravet i sandet og spiser nedbrudt plantematerialer og bakterier. Sandormen laver et U-formet rør, hvor den suger sand ind og spiser de alger, der sidder på overfladen af sandkornene, og sender det rensede sand ud af den anden ende. Hver orm spiser hvert år 20-25 kilo sand. Vadehavet fungerer som pitstop for trækfugle, og det skyndes, at omkring 12 millioner fugle hvert år trækker fra yngleområderne i nord til overvintringsområderne sydpå. Islands gryle, klyde, præstegrav, rødben og skistork er nogle af de mange fuglearter, der holder til i Vadehavet. For med lavvandet følger et sandt ædegilde. Vadehavet er opvækstområde for flere arter af fisk, som rødspætte, tunge og sild, der ligesom fuglene nyder godt af det store fødeudbud. I flere af de store vandløb, der løber ud i Vadehavet, blandt andet Vardeå og Ribeå, gyder den store majestætiske laks, og Vadehavet har en meget vigtig funktion på disse fisks livscyklus. Laksens liv begynder nemlig i ferskvand, og når den er mellem 1-3 år gammel, vandrer den ud mod havet. Den ændrer sin fysiologi, så den kan tåle livet i saltvand. Når laksen har været i havet nogle år, vender den hjem til det vandløb, hvor den kom fra, for selv at gyde. I Vadehavet findes også planter, og livet er hårdt for vegetationen, i særdeleshed for de rodfæstede planter. Saltindholdet i vandet er så højt, at kun ganske få arter kan klare sig, særligt kvæler og spartina. Udover Nationalpark Vadehavets afgrænsning, findes der en række andre afgrænsninger i og omkring Vadehavet. Det er et Ramsar-område, fuglebeskyttelsesområde, habitatområde, Natur 2000-område, Naturvildreservat Vadehavet og et verdensarvsområde. Men hvorfor findes disse afgrænsninger, og hvor ligger de henne? Ramsar er en international beskyttelsesaftale fra 1987, der særligt dækker vådområder. Danmark forpligter sig til at forvalte vådområder til gavn for miljøet og de vandfugle, der er tilknyttet til området. Fuglebeskyttelsesdirektivets udpegninger sker på baggrund af beslutninger i EU. Formålet med direktivet er at udpege områder, der beskyttes for at sikre fuglens levesteder, så sjældne eller truede arter beskyttes, og f.eks. fourageringspladser og ynglepladser ikke ødelægges. Habitatdirektivets udpegninger sker også på baggrund af beslutninger i EU. Områderne udpeges for at beskytte og genoprette særlige naturtyper og de dyre- og plantearter, der er knyttet hertil. Fugle- og habitatdirektivet er samlet i det, der kaldes Natur 2000. Hver 6. år laver staten en afrapportering af de udpegede områder i Natur 2000.
Hvis en natur har flyttet sig, så indstilles det til, at grænserne også flyttes. Natur- og vildreservatets udpegninger sker i forhold til vildforvaltningsloven og naturbeskyttelsesloven, og er en brugs- og færdselsbeskyttelse, og altså ikke en naturforbedringsafgrænsning. Den udpegede verdensarvsgrænse har man besluttet sig for, skal ligge inden for de samme rammer som verdensarven i Tyskland og Holland. I den danske nationalpark ligger en del af afgrænsningerne inde i landet, bag ved digerne. For at være konsekvent i forhold til afgrænsninger, valgte man ved udpegningen af grænserne for den danske del af verdensarven at følge afgrænsningen for natur- og vildreservaterne. Verdensarvslandene skal indsende rapporter til komiteen om områdets tilstand hver 6. år, så eventuelle trusler mod områdets værdier kan imødegås i tide. Verdensarv. I 2009 blev den hollandske og tyske del af Vadehavet udpeget af UNESCO som verdensarv. I 2010 blev Vadehavet udpeget som nationalpark. Og i 2014 blev den danske del udpeget som verdensarv. Men hvad kræver det egentlig at blive verdensarv? Og hvad får man ud af at være verdensarv? UNESCO står for United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization og er FN's organisation for uddannelse, videnskab, kultur og kommunikation. Forfatningen UNESCO blev oprettet i 1945 og trådte i kraft i 1946. Ideen om UNESCO opstod i kølvandet på 2. verdenskrig, hvor unikken kultur- og naturskatte gik tabt. 20 lande var fra begyndelsen en del af UNESCO. Formålet med UNESCO er at styrke båndene mellem FN-medlemslande for at opnå fælles forståelse og hermed fred i de forskellige lande og samfund. Verdensarvkonventionen blev fastlagt i 1972 efter en erkendelse af behovet for større indsatser i forhold til beskyttelse af bevaringsværdige natur- og kulturområder. Baggrunden for konventionen skyldes ønsket om opførelsen af Aswan-dæmningen i Egypten i 1959. De oversvømmelser, som byggeriet ville medføre, truede de højt skattede Abu Simbel-templer. Derfor samlede UNESCO 80 millioner dollars ind, for at templerne kunne blive flyttet. Halvdelen af beløbet blev doneret fra 50 lande. Og denne succes førte til andre projekter, som redde Venedig i Italien og restaurerer det buddhistiske kloster Borobudur i Indonesien. Konventionen forpligter lande over hele verden til at bevare den del af verdens kultur- og naturarv, som er umistelig for hele menneskeheden. Det sker ved, at stederne optages på verdensarvslisten. Når et sted optages på listen, markerer det, at stedet er betydningsfuldt. Ikke kun for befolkningen i det pågældende land, men for hele menneskeheden. Det er Kulturstyrelsen, der har ansvaret for det danske rigsfællesskabs verdensarvsarbejde. For at blive optaget på verdensarvslisten skal området kunne leve op til mindst 1 ud af 10 udvælgelseskriterier. Og så skal det være ordentligt beskyttet og forvaltet og leve op til et integritetskrav. En ordentlig beskyttelse og forvaltning kræver viden, evnen og viljen til at samarbejde. I 1978 begyndte regeringssamarbejde mellem Danmark, Tyskland og Holland om at beskytte og forvalte Vadehavet. Man afholdte den første vadehavskonference. Og i 1982 blev det trilaterale vadehavssamarbejde officielt etableret. I 1997 blev den trilaterale vadehavsplan etableret. I forhold til udpegningskriterierne, så opfylder Nationalpark Vadehavet kriterier 8, 9 og 10. Kriterierne beskrevet kort. Kriterie 8. Det skal være et fremragende eksempel på hovedperioder i jordens historie og inkludere et bevis for liv, betydningsfulde pågående geologiske processer i udviklingen af landformer eller have betydningsfulde geomorfe eller fysiografiske kendetegn. Kriterie 9. Det skal have særlige eksempler på betydningsfulde igangværende økologiske eller biologiske processer i evolutionen og udviklingen af økosystemer på land, i ferskvand, ved kyster, i havet samt planter og dyresamfund. Kriterie 10. Det skal indeholde de vigtigste og mest signifikante naturlige levesteder for bevaring på stedet af biologisk mangfoldighed, herunder levesteder for truede arter, der har særlig universel betydning ud fra et videnskabeligt eller bevaringsmæssigt synspunkt. Mange tror, der følger bevillinger med titlen som verdensarvssted, men det er som udgangspunkt begrænset. Udviklingslande eller lande, der har været i konflikter, kan søge midler i Verdensarvsfonden til beskyttelse og formidling af deres verdensarvsområder. Når et land underskriver verdensarvskonventionen, er den primære belønning at komme på en meget prestigefyldt liste. Skulle der opstå en akut trussel mod området, det kan være forurening, følger af klimaforandringer, fysiske skader eller lignende, så kan verdenssamfundet træde til med hjælp og assistance. Det er altså ikke noget, man som land kan forvente. UNESCO definerer bæredygtig turisme som
Turisme, der respekterer både de lokale beboere og de rejsende, kulturarven og miljøet. Da udpegningen giver mulighed for øget opmærksomhed og herved et øget pres på områderne, er det vigtigt for vadehavslandene, at de tager forvaltning af områderne meget seriøst. Vadehavet har altså enestående universel værdi i verden. Men det er ikke noget, vi skal tage for givet. Med titlen fører forpligtelser, forvaltning og en formidling, der skal sikre, at vi i fællesskab skal passe på vores dynamiske og levende vadehav. Ifølge UNESCO er verdensarv. Det vi arver for fortiden, lever med i dag og giver videre til fremtidige generationer. Vores kultur og naturarv er en uerstattelig kilde til liv og inspiration. Det er vores referencepunkt, vores identitet.